gang i at blive bedre til at håndtere de her sager. Vi køber og sælger brugte varer som aldrig før her i krisen. Det viser en opgørelse, som Den Blå Avis og Spar Nord har lavet ved at gennemgå 7 millioner annoncer, der blev indrykket sidste år. Og det er især brugt tøj, der skifter hænder. Dametøj topper som den mindst populære kategori, stærkt efterfulgt af børnetøj. Så danskernes købeløs er ikke forsvundet, men krisen har flyttet en del af handlen fra nye til brugte varer, siger chefanalytiker i Spar Nord, Martin Lundholm. I de sydvestlige egne først mest skyet med byer, der kan være med slud eller sne, ellers bliver det mest en tør dag med lidt eller nogen sol. Temperatur mellem 2 og 5 grader. To lose pride and I